YouTube, og velkommen til den her video. Jeg så på iPad. Vi har iPad. Så nu prøver jeg lige at rutsche vejen her. Så kører vi. Og jeg tror, jeg vil på maven. Sådan her. Jo. Så smutter vi sgu. Wow. Her er fint. Det var alt for slemt det der. Det er YouTube. Og nu kommer min mor. Det er min mor, der snakker på YouTube. Så ved du godt, du skal holde godt udenom ham. Med begge hånd. Sådan. Du skal holde udenom. Så jeg er på YouTube. Du skal holde, ja, du skal. Sådan. Så fint. Og så kommer du. Bliver stået. Ja, det gør han sgu godt nok. Take den nu. Jeg prøver at hænge på den her ting løs. Det er min mor. YouTube. Så jeg går imod min mor. Og min storebror. Kan du sige hej, Magnus? Ej, man får jeg den lille kunde. Se dit til.